Altså det strømmende element i min musik har altid været meget gennemført som en grundinspiration. Altså dette er bølge, der overlapper bølge, som er jo noget, der er meget tæt til musikkens karakter. I dette tilfælde, hvor jeg nu er i Hawaii og har skrevet bestillingsværk, er knyttet til en linje af Whitman. Again, it's a beautiful piece, so... Den endeløst vuggende, endeløst rockende vugge. Det er et fantastisk billede på havet. Den endeløst rockende vugge. Out of the cradle, endlessly rocking. Og selve tema af rytmen i den tekst, der går ind i musikken. Det er jo bølger i vand og musikkens bølger, og bevægelserne i musik som bølgeformer kan jo meget let udtrykkes i forskellige former, som pom pom og nedadgående, eller kombinationer af dem. Da-dum-di, and then you, Ignace, you have your falling wave there. Skal musikeren ligefrem viske den der rytme, som så går videre i instrumentalmusikkens rytme i resten af den sats. Da jeg var i Indien, nede ved Keralas kyst, var der enorme bølger af brænding, som gik ind i den bugt i hovedet. Således det lød konstant som om, at det var sådan 1000 brølende løver på en gang. Når man går ved siden af sådan en surferbrus ved stranden, der findes jo alle toner. Det der kaldes teknisk hvidt brus. Og der har jeg jo lært i mine fysiske studier af brus inden for musikken, at det rummer alle toner. Jeg tænkte, jamen, så må den også rumme for eksempel. Og det er ganske rigtigt. Så kan vi høre min fløjtetone ind fra brusen. Og så kan vi synge en tone. Og eftersom alle toner er der, så kommer jo mine egne overtoner med. Så har jeg hørt min egen stemme. Kom fortsat, jo altså, når jeg har holdt mig at synge, så blev den ved med at blive sendt ind fra bruset til mit øre, så jeg kunne synge tostemt med mig selv. Men der var sådan en irriterende brummelyd omkring det, som gjorde, at det lød sig ikke gøre. Indtil jeg begyndte så at fokusere på denne brummetone, så opdagede jeg, at det var en eneste fastholdt dyb tone. Bum. Senere decifreret som et meget dybt G, og formodentlig mange, mange oktaver under det, men fra mit høreområde starter den med et meget dybe G, det dybeste G på klaveret. Men så var der altså også... Så kan vi høre i alle overtonerne komme på. Og helt op til der, hvor det så blev ligesom bruset af de der småsten, der blev slået ind til kysten. Og det var fantastisk. Jeg sad og skrev et stykke, hvor jeg hele tiden havde bordunen. Jeg havde en grundtone. Og denne grundtone kunne så gøre, at jeg kunne sidde og komponere oven på den, uden at skulle synge eller noget. Jeg havde det fast i hovedet. Så vandet har på den måde indirekte og direkte, det ved jeg ikke, men det har spillet en vældig rolle i min musik.